Okay, nu bliver det sidste forsøg. Og ellers gider jeg ikke forsøg lige nu. Det er så varmt i den her masse, fordi jeg lige har taget hættrøj på. For at massen sidder nogenlunde hele tiden. Og fordi jeg skulle lige have hættrøj på. I kan se min tommelfinger, og... Ej, jeg må ikke bande en pis. Nej! Ikke noget. Jeg tænker, jeg sidder her og snakker i 1 minut. Så jeg mangler 31 sekunder mere. Ej, der er varmt. Så varmt det under den her. Hvad fanden er det, jeg kan se deroppe? Nå, det er den. Nå. Det var fordi, der er lidt rødt i. Okay, det var mærkeligt. Det er så varmt. Og hvis I kan se noget i baggrunden, der står derovre, hvor der også står en støvsuger, så er det en taske, jeg har fyldt med spil og alt muligt af dem, jeg har der i. Ja. Der er faktisk også en håndduk. Hvorfor er det, jeg stikker min tommelfinger? Ja, ikke fordi jeg gerne vil miste min tommelfinger, det er ikke. Hvad? Hvordan gik det lige før? Nej. Der var varmt. Det er så varmt. Der er varmt. Ja, I må godt se min hånd, det er nok det eneste, I overhovedet kommer til at se, fordi ellers så skulle jeg til at stoppe videoen. Det gjorde jeg engang. Der stoppede videoen, hvis man bare så det der. Jeg har nok også lavet nogle mærkelige videoer. Det skal I lige vide, og det kommer jeg også til. Jeg forstår. Kommer til at lave mærkelige videoer. Ja, det var så også mærkeligt. Det er så varmt. Jeg har også optaget i 2 minutter. Det er jo min første video. Hej. Skulle jeg så lige for sjov lige vente 10 sekunder? Ja, det gør jeg. Det er så varmt. Okay, lige om lidt så siger jeg hej igen. Mest fordi jeg overgår ikke klippe det ud, så nu har jeg... Hej.